Jeg ved ikke, om man husker en konge, der sagde, jeg vil dø i min rede. Det var Frederik den 3. Han var søn af Christian den 4., der regerede for omtrent 300 år siden. Christian den 4. var en værre krigerkonge, og det der med at slås, ja, det fulgte jo også med hans søn til en vis grad. Svenskerne kunne ikke lide os dengang, og den svenske konge, ja, han prøvede jo på at bryde ind i Danmark. Det var ikke så rart. Kongen havde nogle trofaste folk, han kunne stole på. Der var blandt andet borgmester Nansen i København. Og så havde han gyngerne. Men det vi allerførst skal høre om, er hvordan Nansen ankommer til godset Jungshoved og taler med fru Ingeborg. Nansen har et budskab til dronningen. Herre borgmester, de sagde, de havde hastværk. Kan de ikke fortælle mig, hvad det drejer sig om? Fru Ingeborg, det er dronningen, jeg søger. Det er Svend Gynges turen, og her kommer dronningen. Borgmester Nansen, de her. Jeg har en besked til hans majestæt kongen. Svend Gynge, det navn kender jeg da. Ja, det er ham skytten, der fulgte dem på rejsen, deres majestæt. Han er en helt, som i sidste krig gjorde fjenden mere skade end alle vores officerer til sammen. Lad ham straks komme. Når jeg har hørt, hvad borgmester Nansen har at sige mig, vil jeg endnu engang se og tale med ham og hans brave følgesvend. Nu vil jeg gerne være alene med borgmesteren og høre, hvad han har at fortælle. Carl Gustav af Sverige har brudt freden. Hans majestæt har modtaget sikker besked om, at den svenske hær i går er landsat ved Korsør under påskud af at ville hjælpe kong Frederik mod den oprørske adel. Men han vil i virkeligheden prøve at erobre København. Jeg skulle bede dem om hurtigt at gøre klar til afrejse her fra Jungshoved. Jeg er straks rede. Jagtens glæder lokkede mig hertil. Men nu må jeg være i København ved kongens side, og sammen med Københavns borgere vil vi dele medgang og modgang. Jeg kan høre, at jægerne straks må være her. Sig til dem, at vi allerede i nat må afsted til København. Må jeg følge med til byen? De skal være velkomne i København, fru Ingeborg, men det ville være for farligt for dem i deres alder at rejse med os i nat. Men nu må jeg vise min taknemmelighed over for vores Svend Gynge og hans brave ven, der har våget deres liv for mig. Den brave ven, det var mig. Træd frem og sig, hvad jeg kan gøre til gengæld, for at I frelste mit liv. Jeg forfulgte et såret vildt svin, så jeg kom væk fra ridder Kørbits, da hans hest styrtede. Pludselig stansede dyren sin flugt og vendte sig mod mig. I det samme kastede jeg mit jagtspyd imod det. Rasen af smerte styrtede dyret imod mig. Jeg troede, jeg skulle dø, men pludselig hørte jeg et skud, og dyret faldt om. Vildsvinet prøvede at rejse sig, men i det samme sprang Svend Gynge frem og borede en kniv i det hjerte. Bravo, min tapre Gynge. Hvad ønsker du som gengæld, Svend Gynge? Jeg mærker, der snart bliver brug for stærke og modige mænd, og derfor håber jeg, at man regner med mig og min lille, trofaste flok venner. Ja, det er sådan en lille flok af min slags. Men lad os slippe for at være tvunget til kun at måtte færdes på disse kanter. Giv os fri, og vi vil kunne slås dobbelt så godt. I er frie fra dette øjeblik. Det var en kongelig gave, og det skulle gå underligt til, om ikke der snart høres nyt om vores bedrifter. I brave og gode folk, bliv ved at kæmpe for vort land. Vis dem, der altid vil råde, hvad ordet fædreland betyder. Vores vogn er klar. Farvel, mine venner. Og dronningen kørte til København, mens Svend Gynge samlede sine gynger og forberedte sig på at slås med den svenske hær. Vi befinder os nu i en lejr, hvor Ib fortæller. Nå, Tom, det er ved at blive lyst. Vi må selv at finde et andet sted. Er nok for farligt at være, hva'? Ja, Svend kommer nok ikke der til. Nej, Svend han ligger derhjemme og dogner, mens vi andre har det ondt, hva'? Fanden hytter sine. Åh, hold bøtte, gamle kultsu. Du og Tom, vi sulter da i det mindste, ikke? Sådan som I stjæler føde, hvor I kan komme afsted med det. Det holder ærlige mennesker så for gode til. Hvad mener du, Knud? Man skal holde sine løfter.
Og da Svend kaldte os til her, så lod han os våben og penge. Våben har vi selv måtte hugge fra svenskerne, og penge, det har vi ikke noget af. Nej, vi har ikke set noget til. Nu må det snart være nok. Ja, det skal Svend også godt nok for at vide. Hvad skal jeg for at vide? Tal. Ja, du ikke holdt dine løfter over for os. Hvor er våbenene? Hvor er pengene? Jamen, Knud fik ikke våben. Gode våben. Førte jeg jer ikke mod fjenden, som vi tog dem fra? Fik ikke klæder? Vi tog både tøjet og livet af svenskerne. Spørg hvert et barn i møder, om de kender gyngerne. Så vil I få at vide, at mens adelen flygtede til København, slogs vi mod fjenden og forsinkede fremrykningen. Vi blev og kæmpede for kongen og fædrelandet. Og penge spørger jeg om. Har jeg måske penge? Jeg har ikke engang nok til min mad. I morges måtte jeg tække lidt brød hos Jens Smed. Skam jer. I burde da vide, at hvis jeg havde penge, så delte jeg dem med jer. Der er lovet mig penge, men de store glemmer at holde deres løfter. De forlanger kun. Forlanger tjenester. Jamen, Svend, lad de der klare sig selv, de gutter. De skaffer sig både mad og penge før eller senere, du skal se det. Ja, som end. Svenskerne har jo sat en stor pris på mit hoved. Så der er jo straks penge at hente der. Svenskerne skal nok hente dig, lille Svend. Det har jeg sørget for. Nå, går du igen, Svend, altså. Vi har jo ikke andet, end hvad vi kan tage fra fjenden, og det er ofte meget, meget lidt. Ja, I er skuffet. Men det er jeg også. Man skal ikke tro på løfter. Nå, der er der nogen, der holder den. Nu kan du se, der kommer borgmester Nansen. Jeg hørte godt, hvad du sagde, Svend. Men jeg har penge med til jer. Og en vanskelig opgave, I må klare. Lad dem så få pengene og bed dem om at forsvinde. Det dur ikke, de folk. Nej, de dur i hvert fald ikke ret meget. Nej, det mener du ikke, Svend. Altså, du må tilgive og lade være glemt, ikke? Du skal aldrig høre sådan noget mere. Nej, aldrig mere. Nej, aldrig mere. Nej, aldrig mere. Godt, alt skal være glemt. Men vi er blevet forrådt til svenskerne af Tam og hende der, Kulsion. De skal dø. Nej, lad dem gå. Men det siger jeg dig, Tam. Træffer jeg dig eller din kvinde her i skoven igen, så er det døden. Skrub af. Ja, nu går vi. Men det skulle gå fanden til, om jeg ikke skulle få hævn over jer. Men læg jer i skjul i grøfter og bag træerne. Men hører I gøen kukke, så må I straks komme til hjælp. Afsted! Det var godt, jeg fik afsløret de to. Men hør nu, hvad dit ærne er for kongen. Da svenskerne gik i land, måtte kongen efterlade næsten 50.000 daler i sølv, som blev betroet den gamle præst i Vordingborg. De ligger skjult i kirkens gravvælving. Tør du påtage dig at hente skatten og føre den til København? Det er et stort ansvar, men jeg påtager mig det. Enten skal pengene ret snart være i København, eller jeg er en død mand. Jeg har en plan. Følg mig, så skal de få den at vide. Du, Ib, bliv her og giv signal, hvis du aner uråd. Det er rigtig valgfolk. Hvad? Efter et par små sammenstød med svenskerne, spredte gyngerne sig og blev enige om at mødes, når de havde hentet skatten. Og nu befinder vi os ved en forfalden hytte i skoven, hvor Ib tidligere har boet. Forløbig er kun til stede Tam, Kulsion og deres søn Palle. Ja, det tænkte jeg jo nok, at det er en stor åben. Han har ikke behøvet at frygte 20. Han har ikke engang så meget som en gråsbog kunne spise. Og du er der så sulten, Tam. Ja, så skrækkeligt. Du skal da få noget at spise, når du hjælper mig. Husk, vi bliver gamle en gang, og nu er der lejlighed til at redde os lidt til vores gamle dage. Du skal få halvdelen af byttet. Så kan du købe dig en varm skinvest. Og så har du nok til at spise dem et hver dag. Og Palle, vores lille dejlige dreng, har vi også fået glæde af pengene. Åh, lille Tam.
Skal du bare vil hjælpe din lille kone, så skal du se. Ja, det er altså en ærlig sag at være fattig. Ja, hvis du havde været lidt hurtigere til at hente svenskerne, så havde vi haft vores del af skatten allerede nu. Den skat, som gyngerne slæbte ud af Vordingborg Kirke. Men det skulle være mærkeligt, om jeg ikke er på sporet af dem igen. Ved at vente her på dem i Ibshytte. Nå, det var derfor, du fik lukket mig herind. Hvis Svend eller Ib får fingre i mig, så slår de mig ihjel. Jeg har opført mig som en beskidt kærl, det ved jeg. Men fra i dag skal du ikke friste mig mere. Jeg vil opsøge Svend, og så vil jeg bede ham tilgive mig. Han slår dig ihjel. Så lad ham da gøre det. Hellere dø som en ærlig mand, end at leve som en forræder. Farvel med dig. Ja, går du bare, din skvært. Jeg klarer nok. Mens gyngerne har været på tugt til Vordingborg, har Palle, det er Kulsund og Tams søn, været med til at hjælpe fru Ingeborg og frøken Julie sikkert til København. Og Ib havde sagt til ham, at hvis han bragte hurtig besked om turen, ville Svend Gynge gøre ham til gynge og forære ham et signalhorn. Mødestedet skulle så være i den hytte, hvor Kulsund nu sad. Og pludselig stod Palle over for sin mor, i stedet for over for gyngerne. Det havde han ikke ventet. Er det dig, mor? Du gjorde mig så forskrækket. Er du bange for din egen lille mor, mit skin? Nå, du har nok været i København, lille Palle. Nu har du spioneret igen. Ja. Jeg har været i København. Det var godt, min dreng. Man skal altid sige sandheden. Der kommer nogen. Kom med herind i tørvehuset. Der kan vi så ret høre, hvad der bliver talt om. Jamen, mor. Hvad er det nu, du har i sinde, Mib og Svend? De har jo altid været så gode imod mig. Hej, mor. Kom her med mig. Kom, det er mig, der bestemmer. Hvis du ikke siger stille, så har jeg min kniv. Ja, Svend, så er vi her i min gamle hytte igen. Så kom vi så vidt med din plan. Det var jo god nok, Svend, men det knæv jo alligevel. Kulsund, det er en heks, hun har forrådt os igen. Men hør, jeg kan se, der har været nogen her i hytten. Nå, det er nok Tam. Jeg så den sølle fyr op mellem træerne. Men hvor blev du Palle af? Han er nok på vej, men ellers alt i orden. Har folkene samlet sig i kæmpehøjen? Ja, ja, de er samlet. Det er godt. Og har du sagt til Knud om at holde øje med den udstoppede kronhjort, hvor pengene er i? Det har jeg ikke, Svend. Jeg har lagt dyret bag en sten, og ingen har andet om, hvad den hjort er værd. Man skal jo ikke friste nogen over evne. Det har du ret i. Og det var en god idé, du fik med at sy skatten ind i maven på kronhjorten. Men hvor bliver Palle dog af? Lille Svend, hør nu her. Man skal ikke spise kirsebær med de store. Så får man bare stenene i øjnene. Og lige børn leger bedst højt og flyve dybt og falde. Du er min allerbedste ven. Glem nu frøken Julie. Hende hører du sikkert aldrig mere fra. Jamen, kære Stib. Hun er min drøm. Lad være at vække mig af drømmen, hvis du vil være så venlig. Hvis Palle vidste, hvor urolig jeg er, så ville han komme springende. Mund, der skulle være sket ham noget. Nej, forresten. Han er jo en kvik dreng. Han skal nok klare sig. Men nu må vi se at komme afsted til Køge. Og derfra over isen til København. Min plan er god nok, Ib. Kom du bare. Hørte du om den plan, lille Palle? Jeg er også en, der er bedre. Den kæmpe høj, gyngerne venter i, har kun én nedgang, og vi skal ryge dem ud som ræve. Den svenske kaptajn skal få al den hævn, han ønsker sig, og jeg med, og en kostbar kronhjort med sin vægt værd i sølv. Palle, din skarnsunge, hvor skal du hen, hvad render du for?
Ja, Palle stak af. Og ude i skoven mødte han sin far, Tam. Kom, min dreng, med en skøn dag. Jamen, far, hvad ondt har du nu i sinde med mig? Jeg er ikke noget ondt. Jeg lod mig lokke af din mor. Men nu vil jeg være en ærlig mand og gøre alt godt igen. Jeg vil redde Svend. Er det sandt, far? Så er jeg glad for, at jeg er slap væk fra mor. Ja, min dreng. Jeg har fortrudt, hvad jeg har gjort. Men vi må skynde os til kampen. Hvis svenskerne kommer derud først, ja, så er Svend fortabt. Hulen har jo kun én udgang. Én udgang? Er du vist på det? Ja. Er der flere? Kom, far. Lad os skynde os, inden det bliver for sent. Nede i kæmpehøjen er gyngerne forsamlet. Mine tapre mænd, der er noget, I skal vide. I kronhjorten, som vi har her, er gemt mange tusind daler, som vi skal føre til kongen i København. Det er en farlig opgave, for svenskerne har fået nys om vores foretagende. Det gælder derfor om at være forsigtige, for fjenden vil gøre alt for at få fingre i skatten. Men hvis skæbnen vil, skal vi nok få bragt den til København. Om vi alle sammen når derind, det kan ingen sige. Men lykkes det, så vil det glæde kongen og gøre ham til vores tro ven. Han vil aldrig glemme, at fattige bønder bragte ham den kostbare skat, som hans adelsmænd glemte at forsvare. Jeg havde først tænkt ikke at fortælle det, men fristede sig lidt. Mine gynger har jeg kendt i år og dage som brave og ærlige folk. Jeg ved, I vil tjene kongen som hæderlige mænd. Vi sikrer dig aldrig. Vi følger dig. Vi følger dig. Tak, venner. Tak. Og nu ved I, hvad det gælder. Vi går gennem skoven, hvor den er tættest, men kun to og to. Mærker nogen uråd, så skyd ikke, men giv signalet. Har I forstået mig? Ja. Vi har forstået. Godt, så bryder vi op. Herren, vær med os. Hvad pokker var det? Vi må være faldet i baghold. Jeg har lige kigget ud. Der står altså en flok svensker, og midt i blandt dem Kulsoen. Jeg hørte hende bande og rase, fordi der faldt skud. Det tænkte jeg nok. Forresten, faldt skuddet ikke fra den kant? De gør klar til at flytte stenen væk fra indgangen, men det vil nok tage den noget tid. Hvad gør vi nu, Svend? Ja, hungres ud eller ryges inde, det vil vi ikke. Nej, der er ingen, der kan blive. Når alt frelse er umuligt, har vi kun ét at gøre. Vi springer både dem deroppe og os selv i luften. Ja, men lad det være frit valg. Lad dem, der vil overgive sig, gøre det straks. Og resten kæmpe til det sidste. Vi vil kæmpe. Nej, I skal hverken kæmpe eller dø. Det er Palle. Palle. Jamen altså Palle. Palle, du her. Palle, du her. Jamen Palle, hvad siger du, dreng? Jeg siger, I er frelst. I hørte da advarselsskuddet, ikke? Ja, og hvordan kommer du her? I har jo altid sagt, at når jeg havde en ledig stund, skulle jeg tage mig noget nyttigt for. Og når hun, ja, jeg ved nok, hvem jeg mener, havde gjort noget galt og klarer sig alligevel, sagde hun altid, det er en dårlig ræv, der ikke har to udgange i sin hule. Ja, det er jo ikke noget. Nu var her kun en, og så græd jeg en anden, når jeg havde tid, og det havde jeg masser af. Og den fører ud mod åen og er bred nok til at slippe igennem. Har du klaret det helt alene, Palle? Ikke dårligt. Hvis den dreng ikke bliver general, så er det i hvert fald ikke min skyld. Har du ellers ikke noget at sige til mig, Palle? Jo. Jeg har en hilsen og et besked, som du vist bliver glad for. Tak, Palle. Det skal jeg aldrig glemme dig for. Palle vil jo gerne have et signalhorn at blæse i. Vil du det? Så skal du da også få mit eget. Du har ærligt fortjent det. Ja, det har han. Der var ellers noget, jeg hellere ville have. Hellere en Svends horn, Palle. Ja, helst af alt ville jeg bede om forladelse fra min far. Det var ham, der skød for at advare jer. For din skyld, min dreng, vil jeg tilgive ham. Han er igen vores gamle kammerat. Ja, Tam skal være. Ja,
Når alle gyngerne er kommet ud, og svenskerne har fundet en af den gamle indgang, så lister du dig rundt om højen. Så snart de er hernede alle sammen, lader du stenen falde på plads, så den spærer den minde. Og på denne snedige måde blev alle svenskerne fanget. Gyngerne slap fri og tog nu til København, hvor byens borgere ustandsligt blev kaldt ud til forsvar af voldene, fordi fjendens beskydning var så heftig. Og her mødes så endelig Svend Gynge og hans elskede frøken Julie. Åh, Svend, Svend, hvor er jeg lykkelig for at se dig igen. Tak for de ord, Julie. Ja, heldet og lykken har været med mig. Og lykken står den kække bi. Nu er du en berømt kaptajn, men fortæl, fortæl. Men på hvilken måde kom I igennem fjendens lejr? Og hvad sagde kongen, da I overrakte ham den store sum penge, der netop var så hårdt brug for? Jeg har kun lidt at svare. At våge sit liv i disse tider er kun en dagligdagsgerning for alle her i kongens København. Vi må dog takke Palle, for ikke alle sammen blev levende begravet. Ja, han er en rask dreng. Ja, og modig til lige. Han og Ib har været hos dronningen, som her gjorde Ib til sin vagtmester. Dronningen ville vide nøjagtigt besked om alt, og det forstod de to som et godt nok at give hende. Men det er ikke min sag at tale om, hvad der er sket. Men nu er det tid til at give mine gynger ordre. Vi tror, at fjenden vil storme i nat. Åh, min Gud, holder dette vanvid dog aldrig op? Nu kommer Palle og Ib. Hvor har du dog været henne, Palle? Hos fjenden? Kan du vel regne ud? Jeg har spist og drukket med dem, og de var så glade for mig, at de lod mig bringe deres budskaber fra det ene kompagni til det andet. Og nu har Svend dem i sin lomme. Jeg kender en vagtmester, som måske skal sørge for, at du får blanke knapper på trøjen, ligesom han selv har. Og måske kan få mig ind som hornblæser. Du skal komme til at blæse på dit horn for hele den danske hær. Det har vi sat som vores mål. På Svend Gynge famler solen til hans sidste åndedrag. Han er mandet, der kan lede os i denne onde sag. Vi skal vise svenske kongen, hvad vi synes om hans visit. Han skal ud med brask og bram, så vi igen kan holde frit.